spørge til de ting, der ligger i diamant. Vores stopper skal forbi her og finde en fri spiller. Vi har også en bak på højre side, som vil være fri. Hvis deres kan gerne have, at de viser mod, at de tør lave fejl. Jeg bliver ikke træt af, hvis de laver fejl derude. Jeg bliver ked af, hvis ikke de forsøger nogle ting. Skydiving eller skydiver, altså lander dem ved pits og lande på pitchen.